Den 7. juni, 2 dage før Europaparlamentsvalget, lagde Enhedslisten det her opslag på Instagram, hvor de påstod, at en stemme på Alternativet til Europaparlamentsvalget i virkeligheden ville blive til en stemme på Socialdemokratiet på grund af de to partiers fælles valgforbund. De opfordrede derfor alle Alternativets vælgere til at stemme på Enhedslisten i stedet for, tilsyneladende for at mindske grønt stemmespild. Det fik mig til at tænke på, om det virkelig hænger sådan sammen. Der var 11 opstillingsberettigede danske partier til Europaparlamentsvalget, som var i valgforbund således. Og det kunne jo hurtigt gøre en betænkelig ved, om man for eksempel godt kunne stemme Alternativet, uden også at støtte modtagecentre i Rwanda, eller om man for eksempel godt kunne stemme på Radikale Venstre, uden også at prioritere fortsat kødproduktion frem for klimaindsats. For at svare på, om det virkelig hænger sådan sammen, er vi nødt til at starte med at forstå, hvordan valgsystemet til Europaparlamentet egentlig fungerer. Der er 720 medlemmer af Europaparlamentsvalget, som skal fordeles imellem de 27 medlemslande. Det man gør, er, at man tager landets befolkningstal, så laver EU noget hokus pokus magi, de kalder princippet om regressiv proportionalitet, som man kunne lave sin helt egen video om, og ud kommer, at Danmark skal have 15 af de 720 mandater. Når vi skal vælge vores 15 danske mandater, siger akt om almindelige direkte valg af medlemmerne af Europaparlamentet, at det er op til Danmark selv, hvilken valgmetode vi vil bruge for at vælge vores 15 mandater, så længe vi vælger en metode, der er forholdsmæssigt repræsentativ. Dehåndsmetode, Saint-Ligus-metode, største brøk efter herskvota, største brøk efter dropskvota. Den amerikanske metode med flertalsvalg i enkeltmandskredse ville ikke du, for den er ikke forholdsmæssigt repræsentativ. Vi bruger dehåndsmetode. At en valgmetode er forholdsmæssigt repræsentativ, betyder, at den bestræber sig på at give et parti, der har fået 15,57% af stemmerne, 15,57% af mandaterne. Det er jo lidt svært at give 0,34 mandat til nogen, så Socialdemokratiet vil altså enten skulle have 2 eller 3 mandater. Vi kan jo starte med at give dem 2 mandater, og så give 1 mandat til Radikale, 1 mandat til Konservative og så fremdeles. På den måde kan vi nemt fordele de første 11 mandater, og det vil alle de forskellige repræsentative metoder være enige om skulle se sådan her ud. Der hvor de bliver uenige, er så på, hvilke 4 partier, der skal have lov at få deres mandattal rundet op. Det giver jo god mening at runde DF's 0,96 op til 1, og også Moderaternes 0,89 op til 1, og sådan set også SF's 2,61 op til 3, for det er jo over 2,5. Nu har vi fordelt 14 mandater og har altså 1 tilbage, men der er ikke flere brøker tilbage, der er over en halv, så hvem skal så være de sidste, der får lov at få deres mandattal rundet op? Alternativet og Socialdemokratiet er de to, der er tættest på. Alternativet med 0,40 og Socialdemokratiet med 2,34. Hvis man brugte største brøksmetode, vil man sige, at 0,40 er tættere på at være 1, end 2,34 er på at være 3, og derfor skal Janabis til EU. Men man kunne også i stedet for at anse de 2,34 som 1 plus 1 plus 0,34, anse det som 0,78 plus 0,78 plus 0,78, som jo også giver 2,34 i alt. Og 0,78 er jo meget tættere på at være 1, end 0,40 er. Så vil man så sige, at det faktisk var Socialdemokratiet, der skulle have det sidste mandat. Det hedder største gennemsnitsmetode i stedet for største brøksmetode. Det er det samme som dehåndsmetode og er det, vi bruger i Danmark. Og det har den fordel, at vi maksimerer antallet af stemmer, der er bag hvert mandat. Hvis vi fordeler Socialdemokratiets 381.000 stemmer ud på 3 mandater, er der stadig 127.000 stemmer bag hver af dem. Modsat Alternativets hypotetiske ene mandat, der kun vil have 65.000 stemmer bag sig. Derfor bliver det altså Socialdemokratiet, der får det sidste mandat. Men det er jo ikke kun det sidste mandat, der bliver fordelt på den her måde. I virkeligheden er det jo alle 15 mandater, der bliver fordelt sådan her. Og det gør man i praksis på denne måde. Man starter med at tage hvert partis stemmetal og lægge stemmerne sammen i de valgforbund, der er indgået. Altså Radikale Venstres og Moderaternes stemmer bliver lagt sammen, Socialdemokratiet, Alternativet og SF's stemmer bliver lagt sammen, og Konservative og Liberal Alliances stemmer bliver lagt sammen. Så får vi de her stemmetal for valgforbundene og partierne. Det er samtidig også så mange stemmer, der ville være bag et mandat fra det valgforbund eller det parti, hvis de fik et mandat. Nedenunder kan vi dividere tallene med 2, og det er jo så mange stemmer, der ville være bag hvert mandat, hvis den liste fik 2 mandater. Nedenunder gør vi det samme med 3, og så fremdeles. For at fordele vores 15 mandater, skal vi altså bare vælge de 15 tal i den her tabel, der er højst.
så får vi altså det maksimale antal stemmer bag hvert af de mandater, vi sender afsted. Så det første mandat går til AFO-listen. Det næste mandat går til BMW-listen, AFO-listen igen, og så fremdeles. Det sidste mandat går altså også til AFO-listen, fordi at hvis vi giver dem 6 mandater, så er der stadig 145.000 stemmer bag hvert af de 6 mandater, hvilket er det højeste tal af dem, vi har tilbage. Når AFO-listen så skal fordele de 6 mandater, de har fået imellem sig, laver man bare samme metode igen internt i valgforbundet. Og vi kan altså se, at det, der kommer til at maksimere antallet af stemmer bag hvert mandat, er at give SF 3 mandater, så de har 142.000 stemmer bag hvert mandat. Socialdemokratiet 3 mandater, så de har 127.000 stemmer bag hvert mandat. Og Alternativet 0 mandater, fordi de kun ville have haft 65.000 stemmer bag et mandat, hvis de fik et. På samme måde giver det Radikale Venstre 1 mandat, Moderaterne 1 mandat og Venstre 2 mandater, og Konservative og Liberal Alliance får 1 mandat hver i deres valgforbund, hvilket giver os den mandatfordeling, vi rent faktisk har sendt afsted mod Bruxelles. Hvilket bringer os til spørgsmålet. Gjorde valgforbundene så en forskel eller hvad? Havde Enhedslisten ret i deres Instagram-opslag? Blev en stemme på Alternativet til en stemme på Socialdemokratiet? Havde man mindsket grønt stemmespild ved at stemme på Enhedslisten i stedet for Alternativet? Vi kan jo se, hvad der var sket, hvis Alternativet ikke havde været med i det røde valgforbund, som var det, de fik kritik af Enhedslisten for. Ja, så havde Socialdemokratiet og SF kun kunne putte 134.600 stemmer bag hvert af deres mandater, hvis de fik 6 mandater, hvilket pludselig ville være mindre end de 135.800 stemmer, som BMW-listen ville kunne putte bag hvert af deres mandater, hvis de fik 5 mandater, og det ville de jo så få i stedet for. Det vil så gøre, at Socialdemokratiet vil miste et mandat, og Venstre vil få et mandat mere. Og her kan man jo se vigtigheden af valgforbundene, fordi Venstre ved hjælp af de overskydende stemmer fra Radikale og Moderaterne ender med at få et ekstra mandat på kun 120.000 stemmer per mandat, modsat Socialdemokratiets faktisk 127.000 stemmer per mandat, men som de altså ikke ville kunne opnå uden de ekstra stemmer fra Alternativet i deres valgforbund. Hvis Alternativets vælgere havde fulgt Enhedslistens råd og havde stemt på Enhedslisten i stedet for, eller hvis Alternativet og Enhedslisten havde været i valgforbund sammen, ja, så havde de stadig ikke haft nok mandater, eller nok stemmer til at kunne få 2 mandater. Men BMW-listen havde stadig haft flere stemmer bag deres 5 mandater, end Socialdemokratiet og SF ville have bag deres 6. Så resultatet ville stadig bare være, at man havde taget et rødt mandat fra Socialdemokratiet og gjort til et blåt mandat hos Venstre i stedet for. Vi kan altså konkludere, at det her med, at en stemme på Alternativet vil være grønt stemmespild, er totalt ulogisk. Med mindre Enhedslisten mener, at Venstre er et grønnere parti, end Socialdemokratiet er. Den del her med, at en stemme på Alternativet vil ende med at blive en stemme på Socialdemokratiet. Ja, man kan sige, uden Alternativets stemmer havde Socialdemokratiet jo haft et mandat mindre, så det er jo ikke helt forkert. Men det er jo ikke Alternativets stemmer, der gør, at det mandat inden for valgforbundet går til Socialdemokratiet. Det er kun Socialdemokratiets egne stemmer, der sikrer dem det. Så vi fik altså det her valgresultat. Hvis Alternativets vælgere havde fulgt Enhedslistens råd, havde vi fået det her valgresultat i stedet for. Men hvad med valgforbundene som helhed? Gjorde de en forskel? Hvis der slet ikke havde været nogen valgforbund, så havde vi fået præcis det samme valgresultat, som det vi faktisk fik. Radikale Venstre fik jo også lidt modvind for at være gået i valgforbund med Venstre. Havde de ikke gjort det, ja, så havde det faktisk overhovedet ikke ændret noget. Havde de i stedet for gået i valgforbund med de røde partier, ja, så havde det heller ikke ændret noget. Havde de i stedet for gået i valgforbund med Alternativet, ligesom de gjorde i 2019, ja, så havde det heller ikke ændret noget. Og hvis de 4 røde partier ud over Enhedslisten var gået i valgforbund sammen, og de 4 blå partier ud over de højre radikale var gået i valgforbund sammen som modsvar, ja, så havde det overhovedet heller ikke ændret noget, og vi havde fået præcis samme valgresultat. Det samme gælder, hvis regeringspartierne i et hypotetisk scenarie lavede et valgforbund sammen, og de 2 oppositioner lavede hver deres valgforbund, så havde vi også fået præcis samme valgresultat. Og det havde jo heller ikke gjort nogen forskel, hvis de 2 højre radikale partier havde lavet et valgforbund sammen. Så mere magt har de der valgforbund altså heller ikke. Vi så selvfølgelig før, at det godt kunne ændre et mandat fra Socialdemokratiet til Venstre, hvis Alternativet ikke havde været med i valgforbundet mellem Socialdemokratiet og SF.
Og det samme var også sket, hvis Alternativet og Enhedslisten havde været i valgforbund sammen i stedet. Og det samme var sådan set også sket, hvis det vi traditionelt kendt som rød og blå blok havde lavet hver deres kæmpe valgforbund. Men det er altså kun det her ene mandat, der kan skifte plads mellem Venstre og Socialdemokratiet, uanset hvad for nogle valgforbund vi har. Med den meget hypotetiske undtagelse, at hvis Konservative og Liberal Alliance havde været de eneste, der havde fået den idé at lave et valgforbund, ja, så havde det sidste mandat ligget hos Konservative i stedet. Så der har du det. Valgforbund er ikke hokus pokus. Din stemme kan ikke blive lavet om til eller ende hos et andet parti, bare fordi de er i valgforbund sammen. Men din stemme på et parti i et valgforbund kan hjælpe valgforbundet som helhed til at få et ekstra mandat, som så bliver fyldt ud af det parti i valgforbundet, der med sine egne stemmer er tættest på at få et mandat mere. Et parti kan aldrig klare sig dårligere af at være i et valgforbund. Det kan faktisk kun blive dårligere for alle de andre partier, der ikke er med i noget valgforbund. Valgforbund mindsker stemmespild, modsat hvad Enhedslistens Instagram-opslag synes at antyde. Og ved EP-valget i 2024 fik vi præcis samme mandatfordeling, som vi havde fået, hvis der slet ingen valgforbund var. Og uanset hvilke valgforbund der kunne have været, vil maks et mandat være fordelt anderledes. Så mere vigtige er de her valgforbund altså heller ikke. Og man skal i hvert fald ikke tro på folk, hvis de prøver at bruge argumenter om valgforbund til at få en til at stemme anderledes, end man havde tænkt sig at gøre. Ja, det var det. Vi ses, hej.